der er formentlig stor jubel at finde hos den tidligere danske tennisstjerne Caroline Wozniacki i disse tider. Og det er altså ikke, fordi hun har vundet endnu et mesterskab. Glæden skyldes, at den 30-årige sportsstjerne og hendes ægtemand, den tidligere NBA-basketprofil David Lee, er blevet forældre for første gang. Det annoncerer parret på Instagram og afslører samtidig, at den lille pige, som kom til verden den 11. juni, skal hedde Olivia Wozniacki Lee. Wozzy annoncerede nyheden om den forestående familieforøgelse på Instagram tilbage i februar, afslørede samtidig, at den spirende babybule gemte på en lille pige. Kan ikke vente til at møde vores lille pige i juni, lød ordene på det sociale medie. David Lee delte dengang også nyheden på sin Instagram-profil. Det skete med et billede, hvor han holdt om sin kones gravide mave. Ved et arrangement hos Gigtforeningen i marts 2021 fortalte Caroline Wozniacki, at graviditeten indtil videre havde været problemfri. Hun havde ellers frygtet, at den skulle blive vanskelig, fordi hun lider af ledegigt, der kan komplicere den slags. Jeg var så heldig, at jeg blev gravid ret hurtigt. Og jeg har egentlig haft en fantastisk graviditet, fortalte hun under arrangementet. Faktisk er min sygdom gået endnu mere i ro under graviditeten, så jeg har faktisk haft det virkelig godt. Caroline Wozniacki stoppede sin tenniskarriere i januar 2020 efter Australian Open i Melbourne, hvor hun i 2018 nåede at fejre sin eneste Grand Slam-triumf. Ifølge den tidligere verdensætter skete det af egen fri vilje og skyldtes ikke sygdommen, men ønsket om at opfylde sine drømme uden for banen, herunder at stifte familie. Karrieren, der var 14 år lang, sikrede hende i alt 30 WTA-titler og 71 uger som nummer 1 i verden. Parret fandt sammen i 2015 og blev gift i sommeren 2019. Brylluppet blev afholdt på vingården Castiglione del Bosco, der ligger i Siena-provinsen i regionen Toscana. Se billedet her. https://www.instagram.com/p/spi6gfie/ritzau/